Og Shrek kyssede prinsessen, så hun blev forvandlet til en smuk trold, og de levede lykkeligt Til deres Dages ende. Men ak, kære venner, vi er nået til sidste kapitel, og jeg er bange for, at vores helt er blevet offer for en frygtelig forbandelse. Åh, nej. Fra DreamWorks. Fiona? Trolde efterlyses. Hvad? Æsel! Det er mig. Jeg har aldrig nogensinde set dig før. Det er Shrek. Din bedste ven. Tag mit ansigt sidst og send mine hår til min mor. Til sommer for langt borte. Store problemer. Kat? Hvad er der sket med dig? Jeg er måske nok faldet lidt af på det, men jeg har al den fløde, jeg kan drikke, jeg har alle de mus, jeg kan jage. Nej, jeg fanger den senere. DreamWorks. Shrek den lykkelige. Det sidste kapitel i 3D. Juli 2010.